her er stadigvæk TNVS. Mit navn er stadigvæk Nikolaj Wulff. Og det her er stadigvæk introen til showet. Drenge og piger, vi er nødt til at snakke om en ting. Noget vi har været utrolig glade for her på programmet er meget, meget lokale virksomheder med meget, meget begrænsede kreative ressourcer og et endnu mere begrænset marketingbudget bestående af 0 kroner og Lones gamle Android-telefon. Og vi troede ikke, det kunne blive bedre, men det kunne det godt. Vi skal en tur til 10.20.30 i Henne Strand og Blåvand. Så leger vi lige med en flyvende modelflyver. Wow. Ja, 10.20.30 er en butik, som... for at være helt ærlig, jeg aner ikke helt, hvad det er for noget. Det ligner en bog og idé, men uden det faglige. Jeg forestiller mig lidt en tierbutik, men med en masse lort. Hvis Wish havde en fysisk butik i Danmark, så kunne den mega godt se sådan der ud. Den søde unge herre, der tilsyneladende lige så godt kunne være pilot for Malaysia Airlines i sin fritid, er en ung arbejder her i butikken, og det ved jeg, fordi han er med i alle videoerne. Vi har Chupa Chups liggepinde og Chupa Chups sodavand i butikken. Og Silas, vi smager på jordbæren. Det smager godt. Det er svært at se, om han er månedens medarbejder eller bliver truet med et lat haglgevær. Det smager godt. Jamen, han ligner ikke en, der tør sige andet. Han ligner en mand, der frygter for sit job eller for at blive smidt tilbage i den fangekælder, han lige er blevet hævet op af. Jeg har ikke set en Silas være så autoritetstro siden. Ham her. Jeg hedder Silas, og jeg vil godt melde mig frivilligt til at løbe ned på depotet efter kridt. Almindeligt og farvet. Hvad sker der lige for 20 kroner for radiatorvarm slikkepindevand? Det er jo nogle absurde priser, de kører. Jeg kunne forstå, hvis det var Tivoli eller D'Angleterre, men det er 10.20.30 i Blåvand, mand. Hvis jeg skulle til Blåvand for at drikke sodavand, så skulle jeg have 20 kroner. Og et kort til, hvor fanden Blåvand er henne. Men okay, 20 kroner for en sodavand. Den er importeret, det er en specialvare, vi er et turistområde. Herregud, så er der en enkelt vare, der er lidt dyr. Så kom der amerikanske Cheetos chips. Der er en her med crunchy, en med flaming hot crunchy smag. Og de er bare lækre. 60 kroner for chips? Hvad fuck tror du, du er, mand? Det er jo den største overvurdering af egne evner siden Nordic House. Du kan ikke tillade dig at tage 60 kroner for amerikanske knockoff ostepops. Også selvom det tilsyneladende er med smagsvarianten crunchy. Hej, jeg vil gerne bede om en sodavand og 2 pose chips. Skal du have en pose med? Ja tak. Skide godt, så skal jeg bede om 8 milliarder. Comedy. Og du ved jo, at de der chips, de bliver ikke spist. I hvert fald ikke af Silas, fordi jeg kan love dig for, at han bliver trukket lund, så meget som kigger på dem der. Jeg får en god idé til en feriegave. Krus med tekster på. Har du en yndlingskrus, Silas? Den bliver din mor glad for. Verdens bedste mor. 75 kroner for en kop! Hvor er det synd for Silas, han er tvunget til at stå og sælge det der bras. Men han er jo bare en ung mand. Måske ved han ikke, hvad han laver. Måske kan han ikke gøre for det. Det har aldrig hjulpet nogens karriere at stå og reklamere for alt muligt ligegyldigt pjat. Vicky, du skal også lige have en fed præmie, så du får også en ræv og 9 kilo havregryn. Tillykke med det! Jo, tak dog. Helt godt forstå det, men Silas kan jo på ingen måde komme op og køre over og skulle sælge den her kop. Den bliver din mor glad for. Ja, hvis han nogensinde ser hende igen. Silas er jo tydeligvis blevet kidnappet. Kidnappet? Nej. Seriøst. Videoerne ser ens ud hver gang, og det er altid med Silas i den samme trøje, der er mega ukomfortabel. Og jeg er ikke den eneste, der har bemærket det. Fordi Silas er blevet TikTok famous. Det her er det eneste, de poster, og de har 30.000 følgere. Kom op af kælderen, vi skal lave en video. Hvis Utepas var en person. Silas, der holder en sort Volkswagen Passat. Kom ud, vi redder dig. Og vigtigst af alt, så er det her blevet en bevægelse. For hvem kan ikke huske de legendariske hashtags som Fuck Tærte, Bente Lives Matter og Leonard for President? Hvad så det er, mand? Silas er jo vortids danske Britney. Og vi kender alle sammen hashtagget Free Britney. Det her, det er Free Silas.
På Britney's socials har der været meget med, hey, tag en gul trøje på, hvis du føler dig truet. Hvilket skete? Og den kan du ikke lave med Silas, fordi manden ejer kun én trøje. Hvilket, nu hvor jeg tænker over det, nok var den trøje, han havde på, den dag han blev kidnappet og smidt om i fangekælderen bag ved varelageret. Men mange bekymrede mennesker skriver den her slags kommentarer. Og selvom man altid skal passe på med at dele konspirationsvideoer, så prøv lige at se her en gang. Hej. Det er fra 10.30 her. Vi har besluttet os for, mig og Silas, at lave en ny giveaway. Vi trækker en vinder den 11. juli i år. Og bare for at deltage, skal I skrive kommentaren, hvad I skal lave jeres sommerferie. Og så håber vi, at I gerne vil følge os og like vores video. Og så har vi bestemt os for at få en lille blæksprutte, en vendbar blæksprutte. Okay, vi kører den lige igen, fordi den her blæksprutte, den har to sider. En glad og en ked af det. Og læg mærke til, hvordan den bliver vendt om til at være ked af det, lige så snart Silas han tager fat i den. Og se, hvordan den bliver vendt til glad, lige så snart Saurons øje vender blikket mod den. Silas han prøver at fortælle os noget. Alt det her, det startede i begyndelsen af året, og 10.20.30 har ikke postet noget siden slutningen af juli 2021. Men hvorfor? Er Silas død? Ligger han begravet et sted ude ved Henne Strand? Er der mon en iturede Jack Jones trøje ude på lageret et sted? Eller er butikken bare lukket, fordi en forretningsmodel på at sælge gamle ostepops fra Mellemamerika med et markup på 400% bare ikke var rentabelt i længden? Jeg ved det ikke, men det her TNVS-afsnit har været undervejs virkelig, virkelig længe, fordi jeg havde ikke lyst til at fortælle jer det her uden at vide, hvordan historien sluttede. Fordi jeg anede virkelig ikke, hvad der var sket, indtil jeg scrollede forbi den her video med 45.000 likes. Vi har befriet Silas. Alle sammen, vi har befriet Silas. Og hans brother. Og hans hund. Det er dobbelt op på pointet. Dobbelt op på alt det gode. Bror mand, du klarede det. Silas Løvehjerte, velkommen tilbage til friheden.